Det er Molly. Hej Molly. Molly har hvid næse. Og hende der bliver nakket lige nu. Eller mule. Hov, det kan man se. Molly. Kan lige flytte lidt? Hej, det var Holly. Molly, hun er en linselus, tror jeg. Er det det? Ja, er det en lille linselus? Ja, det er det. Nogle fine piger. Hov. Hvad siger du, Holly? Det kan du så ikke lige tage. Så. Skal der vaskes? Eller, der var også en hale. Jeg smutter nu. Whoopsie. Hej hej.